Fru Hansen og hr. Hansen er gift. Fru Hansen og hr. Hansen er gift. Jeg har besøgt fru Andersen. Jeg har besøgt fru Andersen. Jeg besøger ofte min mor. Jeg besøger ofte min mor. Jeg hjælper ofte min bedstemor. Jeg hjælper ofte min bedstemor. Hjælp mig med mine lektier. Hjælp mig med mine lektier. Jeg har glemt at lave mine lektier. Jeg har glemt at lave mine lektier. Min datter glemte at købe brød. Min datter glemte at købe brød. Min datter er voksen nu. Min datter er voksen nu. Vi er allerede voksne. Vi er allerede voksne. Det er allerede onsdag. Det er allerede onsdag.